Mit navn er Tina Grove, og jeg er forstander ved Godum-gruppen. Ved at have benyttet os af AWorks hjælp, er det lykkedes os at få udarbejdet og få lavet en hjemmeside, som er funktionel og professionel og har et lækkert layout. Vi har også fået en tekstforfatning, billedmateriale og en funktionalitet, som er langt bedre end det gamle, vi havde. Jamen, det, der har været super dejligt i min ende af samarbejdet, det har været, at der har været en tydelig og nem indgang. Der har været en utrolig hurtig behandlingstid. Faktisk så hurtigt, at jeg nogle gange ikke helt selv kunne følge med. Og så har der været nogle få faste kontakter, både ind i forhold til det tekstredigering, i forhold til billedmateriale og video. Og så har der været en samlende kontakt i forhold til at følge op på, er jeg tilfreds med processen? Hvor er vi henne nu? Er vi klar til at trykke go for at sætte en ny hjemmeside i gang? Og det har været så trygt og professionelt håndteret.